Elliot, hvor mange år bliver du i morgen? Hvor mange år bliver du i morgen? Bliver du 2 år? Har du fødselsdag i morgen? Der er lige nogle biler. Kan du vinke til kameraet og sige hej hej? Elliot? Elliot? Elliot, kan du vinke og sige hej hej? Hej hej. Kan du sige godnat? Godnat. Det var godt.